farve vil være. Nej, vi skal ikke have... Nej. Okay, vi prøver bare den sværeste. Jeg har prøvet den 2 gange. Okay, jeg er grøn, og han er blå. Døde du? Det var dig. Nej, jeg døde da ikke. Nu, yes. Nej, det... Nå, det er mig, der er den grønne. Jeg troede, jeg var den blå. Det er jo unfair. Det er faktisk også bare lige meget, så... Fuck, det går ikke. Jeg er sådan virkelig pisse til det her. Oh shit. Jeg har fundet ud af, at jeg er den grønne, hvis der er nogen, der spørger. Nej, gjorde jeg det der? Oh shit. Nej. Okay. Nej! Bare lige så jeg ved det alle sammen, så er den blå. Nej. Jo. Ja, det er mig, der er den blå. Se, hvor slinget du kører. Woo. Det er sgu da dig. Det er ikke. Det er dig. Prøv at se, nu mister du dit point. Nu fører jeg 6-1. Ej, Marius, hvad laver du? Nu stopper du virkelig. Ej, det er jo unfair, det der. Jeg gjorde slet ikke noget. Det skulle være dig. Ved du hvad, jeg tror bare, vi stopper her.